Medarbejderne hos Google havde haft travlt den seneste tid, stod der i en avis tilbage i august 2010. Grunden var, at de havde sat sig et mål om at digitalisere alle bøger, der findes i hele verden. Derfor var de gået i gang med, som det første, at tælle, hvor mange der var. Og tallet, de kom frem til, var stort. Det var rigtig stort. 129.864.880. Og så stod der i avisen, i en parentes, plus dem, der er udgivet i dag. Og vi kunne fortsætte at lægge 7 år til. Hvis man dengang læste en bog om dagen, stod der, så skulle der lægges 356 år til for at komme igennem dem alle. Der er udgivet rigtig, rigtig mange bøger i denne her verden. For en umiddelbar betragtning, så ligner de hinanden. Farverne kan være lidt forskellige. Genrerne er forskellige. Format, sideantal varierer. Nogen læses af få, og andre bliver klassikere. Men et eller andet sted har de bogstaverne til fælles. De er alle et mere eller mindre tilfældigt sammenrend af de samme bogstaver. Sådan er det for så vidt også med Bibelen. For så vidt. Det er ikke her, at den adskiller sig. Og så har vi alligevel sat en overskrift i aften, der mere end antyder, at Bibelen er noget særligt. Her er mere. Her er mere end en bog. Og skulle vi lægge alle bøger sammen i en stor stak, der er blevet udgivet gennem tiden, ja, så er der med Bibelen stadig mere. Mere end bogbind og papir og bogstaver. Mere end gode råd og vejledninger og synspunkter. Mere end medrivende historier og smuk poesi. Men mange ved det ikke. Andre benægter det. Rigtig mange kender kun Bibelen som en blandt de 130 millioner. For de har aldrig erfaret den virkelighed, at her er mere. Fornuften har strittet imod, følelserne har været uberørte, og hjertet har aldrig elsket bogen for alvor. Så blev den ordinær. En blandt de mange. Den skilte sig ikke ud. Der blev ikke mere. Temaet for i aften i programmet er formuleret med ordene Bibelen. Mere end en bog. Og det er det, jeg går efter i aften. At det skal blive vores fælles erfaring, at her er mere. At det skal blive din skat. Din trøst. Dit håb. Din glæde. Og lad os derfor bede sammen. Gode Helligånd, nu beder vi dig om, at du i din store visdom og magt og kraft vil komme og åbenbare det for os, som vi kan tage af os selv. Træd du selv ud af ordene i denne bog. Tal til os. Vær hos os. Amen. Vi skal rejse os og læse et enkelt vers fra Jeremias' bog, kapitel 15, og det er det 16. vers. Jeremias, kapitel 15, og vers 16.
Her siger Jeremias det sådan: Jeg fandt dine ord og slugte dem. Dine ord blev til fryd for mig og til hjertets glæde. For dit navn er nævnt over mig, Herre, herskeres Gud. Amen. Er det muligt? Er det muligt at få det som Jeremias? Tænk at have den længsel, den sult efter Guds ord, der bare sluger det, når det kommer inden for rækkevidde. Tænk at have en erfaring af en dyb indre samhørighed med Bibelen, fordi jeg har erfaret, at den svarer på alle mine spørgsmål og dækker alle mine behov. Jeg fandt dine ord og slugte dem. Dine ord blev til fryd for mig og til hjertets glæde, for dit navn er nævnt over mig, Herre, herskeres Gud. Jeremias vidste noget om bibelglæde. Den lå som en dybt følt erkendelse i ham. Den farvede hele hans tilværelse. Fryd, hjertets glæde. Det er altså ikke så let. Man fornemmer en grundtilstand, som ikke sådan lige er til at rokke i et blæsevejr, også selvom det er modvind. Ja, selvfølgelig, tænker du måske. Selvfølgelig var det sådan for Jeremias, for han var jo profet, og dermed så at sige online med Gud hele tiden på en helt særlig måde. Hvis jeg bare kunne blive koblet op på den forbindelse der, ikke? Så skulle du bare se. Så var jeg med på holdet. Så ville det hele blive anderledes. Og så tænker du måske, men sådan er det jo ikke. Jeg er ikke profet, og det er vel så egentlig grunden til, at mit forhold bedst beskrives med ord som tørt, trist, uvedkommende, gammeldags, forarvelig måske. Ord, som beskriver en virkelighed, der ligger milevidt fra Jeremias fryd og hjertets glæde. Jeg forstår simpelthen ikke indholdet i den bog. Så spørger jeg igen. Kan det blive anderledes? Og jeg svarer, ja, det kan det. Jeg spørger, er det muligt at få den sult efter Bibelen, som Jeremias han taler om, med det resultat, at den bliver til fryd og hjertets glæde for mig og dig? Er det muligt? Og jeg svarer, ja, det er muligt. Det er muligt i dag, og du behøves ikke engang at rejse til det danske hus i Poria i Israel. Det kan ske her og nu i aften. Bibelglæde handler først og fremmest om bibeltillid, bibelbrug og bibellydighed. Som i alle menneskelige relationer er tillid en forudsætning for glæde. Tilliden den plejes igennem det regelmæssige nærvær, fællesskab og brug af det, som vi glædes over. Og glæden viser sig i respekt, i lydighed mod glædens genstand. Lad mig sige det så stærkt, jeg kan her i aften. Bibelglæde er en mulighed, og ikke kun et uopnåeligt ideal. For din egen og for din næste skyld må du ikke slå dig til ro med middelmådighed. Derfor våger jeg et spørgsmål mere. Et dybt personligt spørgsmål. Lad være med at svare for hurtigt. Vær forsigtig.
og være helt igennem ærlig over for dig selv. Bibelglæde. Vil du? Jesus møder i Johannes evangelie kapitel 5 en mand, der havde været syg i 38 år. Jeg synes, det er lang tid, når det er 3 dage. 38 år, det er lang tid. Sindssygt lang tid. Hvad ønsker et menneske, der har sådan en sygejournal bag sig? Ja, det skulle vel ikke være nødvendigt at spørge om det, kan vi synes. Svaret er vel enkelt og lige til. Men Jesus ville høre det af hans egen mund. Og så spurgte han ham, vil du være rask? Og nu stiller han dig et personligt spørgsmål. Og han tager ikke noget for givet, men han vil gerne høre det fra dig selv. Vil du have det som Jeremias? Vil du gerne have dit liv gennemsyres af fryd og hjertets glæde over Guds ord? Og hvis du svarer ja til, så har jeg et lille tillægsspørgsmål. Hvad må det koste? Du tænker måske, men koster bibelglæde da noget? Og det bibelske svar er, ja, det kan det sagtens gøre. Og det gjorde det for Jeremias, i særdeleshed. Prøv at høre de to næste vers, efter det vers, vi læste, hvor modsætningsfyldt det var for Jeremias. Han har lige talt om fryden og hjertets glæde, så står der min sanden i vers 17 og 18. Jeg sidder ikke og jubler i muntert lag. Tvunget af din hånd må jeg sidde alene, for du har fyldt mig med din vrede. Hvorfor er min smerte uden ende? Hvorfor kan mit sår ikke læges og ikke helbredes? Du er blevet mig en bæk uden vand, et upålideligt vandløb. Enormt modsætningsfyldt inden for det samme kapitel. Ja, der er en ligesom samtidighed her i Jeremias' liv imellem fryden og smerten i livet. Hvad er hemmeligheden, spørger vi. Hvad er hemmeligheden bag Jeremias bibelglæde, der var så dybt rodfæstet i hans identitet, at den stod uanfægtet på trods af ensomhed og vanskeligheder i stor stil? Finder vi hemmeligheden bag Jeremias' bibelglæde, så tror jeg også, at vi finder nøglen til vores egen og andres bibelglæde. Og den gode nyhed er, at svaret er ikke langt væk. Svaret er slet ikke langt væk. Vers 16. Jeg fandt dine ord og slugte dem. Dine ord blev til fryd for mig og til hjertets glæde. For dit navn er nævnt over mig, Herre, herskeres Gud. Hemmeligheden bag Jeremias glæde. For dit navn er nævnt over mig. Hvad betyder det at have Herren, herskeres Guds navn nævnt over sig? Jeg arbejder os frem med det, så skal vi lægge mærke til det første, der står i verset her. Det første, vi skal lægge mærke til med henblik på at finde ud af, hvad det betyder at have Herren, herskeres Herres navn nævnt over sig, det er, at der står om Jeremias, at jeg fandt dine ord. Her begynder det. Jeremias 15, 16. Jeg fandt dine ord. Her begynder det. Her begynder historien om Jeremias' bibelglæde.
En livskraftig glæde, som stod urokkeligt fast midt i ensomhed, midt i kriser og berettiget vrede. Jeg fandt dine ord, siger han. Og vi kunne spørge, hvem er det, som finder? Jo, det er den, der søger. Den, der finder, er den, der søger. Jeremias fandt Guds ord, fordi han søgte efter det. Det begynder med en investering. En investering af tid, opmærksomhed, forsagelse, afsavn. Det er hårdt arbejde at søge Guds ord. Og mange gider det ikke. Og derfor finder man ikke noget, eller man finder kun nogle få små krummer. Bibelglæden koster en indsats. Jeg fandt dine ord. Det skal høres, det skal læses, det skal synges, det skal samtales, det skal studeres, det skal bedes frem, alene og i fællesskab. Så vi finder det. Det er tidskrævende. Det er hårdt arbejde. Og det gider ham, som Nytestamentet kalder gamle Adam, ikke. Han er ikke til hårdt arbejde, når det gælder at søge efter Guds ord. Jesus fortæller i Matteus evangelie kapitel 13 en lignelse om en sædemand, en landmand, der går ud og sår sæden. Og den falder på vejen, på klippen mellem tisler og noget i den gode jord. Kun den gode jord bar frugt. Men jeg tror, det er rigtigt, at jeg siger, at en af hemmelighederne i den lignelse er, at vi har alle slags jord i os. Hvis du vil have del i Jeremias' bibelglæde, så skal der arbejdes på at rydde tisler. Der skal arbejdes på at flytte noget af det korn, der lander på vejen, over i den gode jord, før fuglene kommer og æder det. Og så videre. Jeremias bibelglæde begynder med, at han fandt noget, fordi Herrens navn var nævnt over ham. Du skal finde noget. Et ord fra Herren, herskeres Gud. Det mærkelige er, at når vi så kigger i Jeremias' bog og spørger, hvordan gik det egentlig til, at Jeremias han fandt dette ord? Ja, så viser det sig, at det så at sige var det modsatte, der skete. Den åndelige virkelighed bagved Jeremias' fund, ja, den var snarere, at det var ordet, der fandt ham. Prøv at bladre med om i kapitel 1, her i Jeremias' bog, åbningen af hele bogen. Kapitel 1 og fra vers 1, der lukkes Jeremias' bog op med ord af Jeremias søn af Hilkia, en af præsterne i Anatot i Benjamin. Herrens ord kom til ham. Her begyndte Jeremias' finden af Guds ord. Vers 4. Herrens ord kom til mig. Det er det stadige omkvæd i Jeremias' bog. Han fandt et ord fra Herren, fordi det kom til ham, eller så at sige, det fandt ham. Vers 9. Så rakte Herren sin hånd ud og berørte min mund, og Herren sagde, nu lægger jeg mine ord i din mund. Så skulle det jo ikke være vanskeligt at finde. Jeg fandt dine ord. Det ord, som kom til Jeremias, det kommer også til os. Det er her. Med den samme kraft, med den samme styrke. Det er ikke langt væk. Det er ikke svært at finde. Det er lige her i Bibelen. Nemt, lige for, og så alligevel. For mange mennesker er det alligevel så svært at finde.
Og jeg tror, at en af grundene er, at det virker så ordinært. Bibelen skiller sig ligesom ikke ud. Den virker ikke til at være mere end alle andre bøger. Og så er det jo rigtigt. Både det gamle og det nye testamente er skrevet af mennesker som alle andre bøger. De brugte deres sprog, deres personlighed, deres kulturelle baggrund til at udforme skriftet. Vi møder deres tanker, bekymringer og glæder og sorger. Forfatterne var ikke robotter, men helt almindelige mennesker med en helt igennem ualmindelig opgave. Derfor er det rigtigt at sige, at Bibelen er menneskers ord. Men det er ikke fuldt dækkende. Der er mere at sige. For eksempel sådan, som Jeremias erfarede det. Herrens ord kom til mig. Og det kommer stadig til os. Når profeterne og apostlene nedskrev de bibelske skrifter, så var det nemlig ikke en solopræstation. Overhovedet ikke. Drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud, forklarer apostlen Peter. Udgangspunktet var bestemt ikke deres egne tanker og refleksioner om Gud og religion. Nej, Helligånden er den drivende kraft bag Bibelen, og derfor præsenterer den også sig selv igen og igen med titlen Guds ord. Gang på gang understreger Bibelen, at den er Guds budskab til mennesker. Gud betroede sit ord, siger Paulus i Romerbrevet kapitel 3, til Israels folk. Folket skulle bevare det, bringe det ud videre til alle folk på jorden. Derfor er Bibelens ord mere end alle andre bøger. Derfor er Bibelens ord intet mindre end guddommeligt. Det vil sige en afsløring, en åbenbaring af noget, som er skjult, og som intet menneske i sig selv kan uddanne sig til eller forske sig frem til. Det skal åbenbares. Men du kan, som Jeremias, finde det. Eller du kan, som Jeremias, blive fundet af det. Og det er her, Jeremias' bibelglæde begynder, og det gør vores også. Jeg fandt dine ord. Og så er det næste, der står, det er, at de ord, han fandt, dem slugte han. Jeg fandt dine ord og slugte dem. Så det betyder mere end at have appetit på. Det betyder mere end bare at være interesseret i. Det betyder, at han lod det, han fandt, blive en del af sin person. Han lod ordenes betydning blive en realitet i sit eget liv. Eller sagt ganske kort, han adlød. Guds ord var autoritet og dommer over Jeremias, ikke omvendt. For han slugte dem. Her er mere end sympati. Her er mere end forståelse. Her er ejerskab. Identifikation. Her er underordning. Ordet og Jeremias smeltede sammen, ligesom maden og kroppen, ret forstået, smelter sammen og bliver en del af hinanden. Det han fandt, det tog han imod i lydig underordning. Han slugte dem. Og så er mit budskab i aften, gør som Jeremias. Slug det. Så her er rigtig mange, langt ind i den kristne kirke, stod af. For man vil selv bestemme.
Ikke hele vejen rundt, men på udvalgte områder vil man have lov at følge sin egen lyst og definere sin egen norm. Når Bibelen ikke er rimelig, når den begrænser mine eller andres livsudfoldelsesmuligheder, så vil jeg have lov til enten ikke at sluge eller kaste det op bagefter igen. For det koster for meget. Og så er det, jeg vender tilbage til mit personlige spørgsmål. Vil du blive rask, spurgte Jesus. Vil du eje den bibelglæde, som Jeremias han havde? Fryden og hjertets glæde. Så begynder det med, at du finder et Guds ord, og du sluger det. Det vil sige, tag det til dig. Lad det blive dig. Bliver et med det. Det begynder med, at det ord bliver dommeren, autoriteten og vejlederen i dit liv, og ikke dig over det ord. Ordet bliver det livgivende omdrejningspunkt i dit liv. Mange står af her. Og derfor gør man aldrig nogen erfaring af den fryd og det hjertets glæde, som Jeremias han skriver om. Det kan være på forskellige områder fra person til person. Helt generelt, så fristes vi til at nedskrive de 10 bud, så de bliver overkommelige, så de ikke forstyrrer samvittigheden. Men man slugte ikke det ord, som fandt en. Jeg vil gerne give et eksempel på det, som jeg selv tænker er det mest grundlæggende i Bibelens lære, som flest ikke vil lade sig finde af, eller er man blevet fundet af det, så vil man ikke sluge det, og har man slugt det, så kaster man det op igen. Der er egentlig ikke så meget nyt i det. Jeg vil gerne komme med et eksempel. Jeg tror, det er det ord, som den kristne kirke i dag har det allervanskeligst med, og som fratager flest, ikke udenfor, men i den kristne kirke, den ægte bibelglæde. Og sidenhen, den evige herlighed hjemme hos Gud. Det handler om noget af det, vi hørte om den røde tråd her. Vi skal helt tilbage til den grundlæggende løgn fra paradiset. Den lyder sådan her. Vist skal I ikke dø. Den handler om, at Gud straffer ikke synden. Kapitel 36 her hos Jeremias, her møder vi det. Vi læser fra kapitel 36 og de første vers der i kapitlet. Vi er i år 606 før Kristus. Kongen hedder Jojakim. Babyloner, hæren står uden for Jerusalem. Og Jeremias forkynder folkets og byens snarlige dom. I Josias søn, kong Jojakim af Judas fjerde regeringsår, kom dette ord til Jeremias fra Herren. Tag en bogrulle og skriv alle de ord i den, som jeg har talt til dig mod Israel og Juda og alle folkene fra den gang, jeg begyndte at tale til dig i Josias' dage indtil i dag. Måske vil judæerne hver især vende om fra deres onde vej, når de hører om al den ulykke, jeg planlægger mod dem. Så vil jeg tilgive dem deres skyld og deres synd. Jeremias tilkaldte Baruk, Nerias søn, og efter Jeremias diktat skrev Baruk alle de ord, Herren havde talt til ham i en bogrulle. Så gav Jeremias Baruk denne befaling. Jeg er afskåret fra at gå ind i Herrens tempel, men gå du ind og læs Herrens ord, som du har skrevet i bogrullen efter mit diktat, for forsamlingen i Herrens tempel på en fastedag. Du skal også læse dem for alle de judæere, der kommer ind fra deres byer. Måske vil de så bønfalde Herren
og hver især vender om fra sin onde vej, for stor er den vrede og harme, som Herren har udtalt over dette folk. Og så gik Baruk ind i templet og læste op af det Herrens ord, som Jeremias havde skrevet. Og i de næste vers kan vi læse om, hvordan stormændene blev skrækslagne. Og de endte hos kongen, for kongen måtte høre budskabet. Hvilket budskab? Jo, vers 3 om den ulykke, som Herren planlagde mod Jerusalem. Så står der fra vers 20. De lagde bogrullen i statsskriveren Elishamas kammer, og så gik de ind i paladsgården til kongen og fortalte ham det hele. Kongen sendte Jehudi hen efter rullen, og han hentede den i statsskriveren Elishamas kammer. Så læste Jehudi op for kongen og alle stormændene, som stod omkring ham. Kongen sad i vinterboligen, det var i den 9. måned, med et kul bækken brændende foran sig. Og hver gang Jehudi havde læst 3-4 spalter, skar kongen dem af med en pennekniv og kastede dem i ilden i kulbækkenet, indtil hele rullen var brændt. Hverken kongen selv eller nogen af hans hoffolk blev rædselslagen eller flængede deres glæder, da de hørte ordene. Og selvom Elnatan og Delaja og Gemaja bønfaldt kongen om ikke at brænde rullen, hørte han ikke på dem. Kongen befalede, at kongesønnerne Jekaja af Asiril og Seraja og Abdals søn Selamaja at få fat i skriveren Baruk og profeten Jeremias. Men Herren skjulte dem. Vi er i året 606. Verdensmagten Babylon truer Jerusalem og Juda med udslettelse. Men kong Joachim af Juda ville ikke lytte til Jeremias' ord. Han beskrives i anden kongebog med ordene, han gjorde, hvad der var ondt i Herrens øjne, ganske som sine fædre. Hvorfor skabte bogrullens budskab ingen rædsel i kongens sind og hjerte? Hvorfor brændte han den af i et bedragerisk hovmod? Jeg tror, svaret ligger i, han ville ikke findes af det ord, der stod i den. Domsordet. Ordet om, at Gud er en Gud, der dømmer synden og straffer synden. Vers 3. Den handlede jo om den ulykke, som Herren var ved at planlægge. Det er her, vi kommer tilbage til noget af det allersværeste for os alle sammen. At sluge i det ord, vi har for os. Vi kommer helt tilbage til den appetitlige løgn, som slangen præsenterede Adam og Eva for. Gud havde sagt, og de vidste det, den dag I spiser deraf, skal I dø. Så lød løgnen, vist skal I ikke dø. Oversat, Gud straffer ikke synden. Der er ikke noget at være bange for. Og så kan man jo lige så godt brænde en bål, der forsøger at sætte skræk i hele befolkningen. Han begyndte den gamle slange med en antydning af, at Gud ikke var rimelig. Har Gud sagt, at I ikke må spise alle træerne i haven? Det virkede som en uskyldig evaluering af skabelsen, men det var vejen til den grundlæggende benægtelse. Gud straffer ikke synden. Men historien fra paradiset viser os, at det var et bedrag. Adam og Eva måtte forlade haven, og der blev sat, som vi hørte det, keruber op for at forhindre vejen tilbage. Israels historie viser, at det er et bedrag, at Gud ikke straffer synden, for det gik galt for Jerusalem. Man kan bare bladre hen og læse kapitel 52 her i Jeremias' bog. En frygteligt kapitel om den ulykke, som Jeremias var sendt for at advare folket om. Og som parti, så skal vi lige lægge mærke til to små ord her i kapitel 36, vers 3 og vers 7.
Begge vers begynder med det samme ord, som fortæller noget om det, der ligger inde i Guds hjerte, når han advarer om den forestående dom. Måske, står der. Vers 3. Måske vil judæerne hver især vende om fra deres onde vej. Vers 7. Måske vil de bønfalde Herren hver især og vende om fra deres onde vej. Det var hensigten, at de skulle vende om. Eller med terminologien fra kapitel 15, vers 16, at de skulle lade sig finde af Herrens ord og sluge det. Hvad enten det var sødt eller surt i første omgang. Jeg siger det nu. Lad dette Guds ord om, at Gud er en hellig Gud, en retfærdig Gud, der straffer synden. Lad dig finde af det. Slug det. Lad det bare gøre dig skrækslagen. For det er en del af bibelglæden. Gud straffer synden her i tiden, og han gør det i evigheden. Lykkeligvis er Israels Gud ikke en Gud, der lader stå til, men er garant for retfærdighed og hellighed består. Slug det. Og så kalder han til omvendelse. Han beder dig ikke sluge det for at ødelægge dig, destruere dig. Men han siger, måske. Der er altså i denne forkyndelse en omvendelsens mulighed, et håb for den, der går ind under Guds dom. Kapitel 33 hos Jeremias her, og fra vers 7. Jeg vender Judas og Israels skæbne. Jeg genrejser dem som tidligere. Jeg renser dem for alt deres skyld, de pådrog sig, da de syndede mod mig. Jeg tilgiver dem alle de synder, de begik mod mig, da de brød med mig. På hvilket grundlag kan Jeremias dog give dette løfte til det ulydige folk? Han vidste jo, at Gud er en Gud, der straffer synden. Han vidste, at det fra syndefaldets dag, han havde ingen grund til at tvivle på, at det også ville blive stadfæstet i sydriget, i Israel, i Jerusalems historie. For han havde set det, fået det fortalt i sin søndagsskole, hvordan det var gået i nordriget 150 år tidligere. Joachim, ja, han kunne brænde bogrullen, men Guds ord overlevede og stod fast. Gud, han har vist dette i Adam og Evas liv i paradiset. Han har vist det i Israels historie. Men sidst og ikke mindst har han vist, at han straffer synden og gør regnskabet op. At han sikrer retfærdighed og hellighed står tilbage, da han sendte sin søn Messias til verden. Kapitel 33 og vers 14. Der skal komme dage, siger Herren. Der skal komme dage, siger Herren. Da jeg opfylder de gode løfter, jeg gav til Israels hus og Judas hus, i de dage og til den tid vil jeg lade en retfærdighedsspire af Davids slægt vokse op. Han skal øve ret og retfærdighed i landet. Og så springer vi til åbningen af Nyt Testamente. Matteus evangeliet kapitel 1. En retfærdighedsspire talte profeten om. En retfærdighedsspire af Davids slægt. Og så handler hele den tunge, tunge åbning af Nyt Testamente om, at Jesus netop var af Davids slægt. De 17 første vers, det er vanskeligt at læse højt, en slægtstavle, der skal vise slægtsbog for Jesus Kristus, Davids søn, Abrahams søn. Han er spiren, vil Nyt Testamente fortælle os her ved åbningen. Så står der om ham, vers 21. Josef fik at vide, at hun skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus, for han skal frelse sit folk fra deres synder.
Og nu er det, at I lige skal rette ryggen og rykke frem på stolen, for nu skal I høre rigtig godt efter. Nu kommer min point. Han var Davids slægt. Han fik et navn, der hed Jesus, fordi han skulle frelse sit folk for deres synder. Og så går vi lige 26 kapitler frem til kapitel 27, vers 36. Vers 37. Hør godt efter. Han fik navnet Jesus. Her er vi kommet ud til Golgata. Han hænger der på korset. Så beretter Matthæus min sanden. Over hans hoved havde de anbragt anklagen mod ham. Den lød. Det er Jesus, jødernes konge. Hvor? Over hans hoved. Davidsbieren, der fik navnet Jesus, for han skulle frelse sit folk fra deres synder. Og så stod navnet over hans hoved. Det har med bibelglæde at gøre det her. Jeg fandt dine ord og slugte dem. Dine ord blev til fryd for mig og til hjertets glæde, for dit navn er nævnt over mig. Men hvad er det med Jeremias at gøre? Jo, Galaterbrevet kapitel 2, vers 19. Galaterbrevet 2, 19, der må I med hen, jer der har bibler med her. Galaterbrevet kapitel 2 og vers 19. Her siger Paulus sådan her. For jeg er ved loven død for loven for at leve for Gud. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg ved ikke, hvordan der også skulle være plads til mig på det kors, men den bibelske tankegang er, at jeg var med på korset. Korsfæstet med Kristus. Romerbrevet bruger udtrykket sammen med Kristus. Der på korset. Hvad stod der så? Oppe over mig. Ja, der stod det samme, som der stod over Jesus. Jesus, jødernes konge. Jeg fandt dine ord og slugte dem. Dine ord blev til fryd for mig og til hjertets glæde, for dit navn er nævnt over mig. Jeremias havde fundet et ord fra Herren, han havde slugt det, og det blev ham til fryd og glæde, for din navnet, Herrens navn, var nævnt over ham. Det, som Jeremias siger her, det er, at det navn, der står over ham, det navn, der er nævnt over ham, det er mig. Det han er, er jeg. Det han har gjort, har jeg gjort. Vi er så at sige smeltet sammen på samme måde, i samme grad som det ord, jeg har slugt, er smeltet sammen og blevet en del af mig. Jeg har et ord til dig her til sidst. Ikke et spørgsmål, men et ord. Et bibelord. Jeg siger med det samme, har jeg meget, meget mere end bogstaver og ord i det ord her. Har meget mere end en bog. Når jeg nu læser det for dig her, så vil forfatteren selv så at sige træde ud af dette ord hen foran dig og sige, her er jeg. Jeg er ved fællesskab med dig. Jeg er ikke langt væk. Jeg er her. Ordet, det står i Jeremias kapitel 33 og vers 8. Let omskrevet. Jeg renser dig for al din skyld, du pådrog dig, da du syndede imod mig. Jeg tilgiver dig alle dine synder, du begik imod mig, da du brød med mig. For mit navn er nævnt over dig. Og lad det være din fryd og dit hjertes glæde i alle slags dage. Lad os bede. Himmelske Far, vi takker dig, fordi dit ord er sandt og levende, og at du selv træder os nær igennem dit ord. Ikke teoretisk. Og her lad ikke os blive bedraget af, at vores sanser ikke kan registrere det.
men kom du til os, Herre. Og læg du det ord ind i vores liv. Lad det finde os, lad os sluge det, så det bliver til hjertets fryd og glæde i alle slags dage. Det beder vi dig om i dit hellige navn. Amen.